Andreas Holst, nu møder I Aalborg for anden gang i slutspillet. Hvad bliver det for en kamp? Ja, jeg tror, det bliver en spændende kamp. Det er altid sjovt at spille på hjemmebane, og ja, vi skal jo bruge nogle flere point. Så ja, det håber vi får. Hvordan er stemningen på holdet efter den gode stime med 3 sejre? Den er selvfølgelig god, men altså, det er en ny kamp, og ja, det er en svær kamp, så vi skal ja, tage os sammen, hvis vi skal vinde. Kan vi forvente det samme niveau, som I leverede i Aalborg? Det håber jeg da. Det skal vi i hvert fald gøre vores bedste for. Men altså, ja, vi står over for et rigtig godt hold, så vi skal også spille godt, hvis vi skal vinde.